Så nu er det vigtigt, at du spiller helt anden halvleg. Og Ole Bitsch betragtninger i øvrigt med styr på Trine Troelsen og et godt forsvar, man vil holde fast i. Skal man kunne du godt have tænkt, at man var lidt mere utilfreds med afslutningen på første halvleg, eller hvordan? Nej, altså, men jeg synes jo, at har man jo spillet godt. Man har bare glemt at løbe hjem i perioder. Man har haft dårligt returløb. Det har kostet. Det er de ting, man skal tage fat i. Forsvaret har jo stået godt i perioder. Faktum er ikke desto mindre, at Randers HK altså førte med 12-7. Nu er stillingen 13-13. Så jeg synes, der er lidt at arbejde med. Returopgør selvfølgelig om en uge. Ikast her på TV2 Sport. Midtjylland omvendt, må vi sige, i hvert fald hvis vi tager temperaturen på tingene lige nu, er i gang med at skaffe sig selv et rigtig godt udgangspunkt for returkampen. Redning af Sabine Englert. Og alt for meget plads til en storskytte, som Torstensson trækker Randers forsvaret fuldstændig skævt. Ja, de ligger altså tryk på det. De kommer med fuld tryk i anden bølge. Det er et hold med absolut efter det første kvarter med selvtillid i bagage, der bare kører på. Og vi har altså den første føring til gæsterne i skrivende stund her. 14-13 til de forsvarende danske mestre fra FC Midtjylland. Troelsen med et plus. Godt sendt afsted. Holunds første scoring. Og udligning til 14. Fløj overgang fra Gitte Brygger. Hvis Forlund havde kigget bold der, så havde hun kunne nappe den foran snuden på Line Jørgensen. Ingenting til Torskov. Mulighed for Randers kontra. Torskov hænger Børts. Glemmerne taklet af David Bond får stoppet den her ankomstfase for Randers. Ja, og så Randers kontra, der ikke fungerer, der ikke kommer i høj nok fart. Det er usammenhængende. Kom ikke, som de gjorde i starten af kampen. Angrebsfejl nu på Camilla Dalby. Scorede som sagt 5 mål på de første 5 afslutninger, hun havde i første halvleg. Nu har hun misset 2 her i anden. Nu har hun fået for lang pause. Til nye seere, så kan jeg lige gøre reklame for, at vi har ishockey-landskamp her kl. 20.15 efter dette opgør. Det er Danmark-Italien. Fuldstændig fri der. Susan Torskov. Prøv at se her. Det ligner, de spiller 4 mod 6. Randers. Og det ligner et tidligt timeout. Dalby for kant. Det ligner noget. Godt lavet af Frolund. Og scoring nummer 6 af Camilla Dalby. Ja, som starter med et indløb ud på højre fløj. Dalby kommer på ydersiden. To af de profiler, vi talte om indledningsvis. Dalby kan vi se her. Hun er kampens topscorer med 6 mål. Hun har spillet den rolle, man kan forvente af hende angrebsmæssigt. Line Jørgensen har gjort det i den anden ende. Ja, lige præcis. 2 forskellige roller. Dalby har lavet mål. Line Jørgensen har dækket fremragende op. Her hvor vi får scoring nummer 4 af Trine Troelsen. På ny føring til FC Midtjylland. Og vi taget denne gang fra Katrine Frolund. Masser af hårde dueller har vi haft netop Frolund og Line Jørgensen. Kampen igennem de 2 spillere med nummer 19 på ryggen. Herlig duel. Ja, super duel. De har fightet, de har kæmpet, de har fået lov til der dommerne.
Her kan man sige, at Frohlund hænger måske lige til en udvisning for den, ikke? Lige ved at være godt læst af Wörth. Godt fuldt med af Gitte Andersen, til trods for at Nykke Groth forsøger at fiksere hende op i banen. Arm på fra dommerne. Og så første scoring fra Line Jørgensen. Et rigtig venstrearms regel af landsholdsspilleren. Ja, et af de gode af dem. Midtjylland har dommerne arme op ved at være passivt spil, holder bolden alligevel i gang, går ikke i panik. Og så kommer Line Jørgensen på første skridt. Ja, 8-3 fører det Randers. 12-7. Og så altså kontakt ved 12-12. 30 sekunder før pausen. Dalby midtzone. Parader på stolpe. Det er ikke første gang. Og Torstensson, der disker op med en forseelse her. Der paraderne. Dobbeltdribling ved tilskuerne i hallen her. Får de ikke, men Randersbold dog alligevel. På ny en afslutning på stolpen af hjemmeholdet. Vi mangler den flød, der var i Randers i starten. Ja, jeg skal love for, at de kommer ud med tro på tingene. Ja, de er faldet i niveau, de er faldet i tempo, de er faldet i engagement. Leslie, du sagde i vores optakt, Dalmos, at hvis han gør, som han plejer at gøre, hvis han bruger de taktiske evner, han har, så vinder de kampen mere. Hvis han tør, sagde du. Ja, hvis han tør. Jeg synes, han taktisk har lavet nogle gode ting, men han bliver også nødt til at få dem i gang spillemæssigt, sådan få dem på banen. De er ikke til stede i øjeblikket. Det er enkelte spillere, der laver noget. Det er et kollektiv. De skal være sammensat, for at de kan levere en god indsats i dag. Rundgang Melgaard. Frohlund. Hammerende godt arbejde. Frohlund med tredje scoring her i anden halvleg. Det er Frohlund, der har spillet sig op på niveau. To minutter til spanske Cuadrado. Det er hendes udvisning nummer 2. Lad os se på den her. Hvad siger du til det, Dalmos? Super flot tackling og det minde frikast. Så der er også lidt til dommerstanden. Ja, det er forkert fløjtet. Jeg kan godt forstå, at Leslie er sur. Ikke fat i skudarmen, ikke tackling på halsregionen. Nej, jeg synes, det er en god tackling. Melgaard bliver snydt og står bagefter derinde og modtager den, så det er en hård 2 minutter. 2 udvisninger har 2 mandskaber hver især modtaget. Torstensson i midtzone og kyler den ned i højrefodshjørnet set med Jeanne Massons briller. Ja, det er Nico, der spiller den godt op. Melgaard bliver for passiv. Det er trykket helt i bund. Så får vi en udskiftning på Randers HK's målmandspost. En skal Stine Bunde med nummer 22. Løber varmet op i pausen, og det er jo ikke fordi, at Jeanne Masson, hun har spillet sig af, skulle jeg til at sige. Hun står altså på 43%, har ligget og rodet omkring de 50 det meste af kampen, men det kan selvfølgelig tage lidt af brødrene af modstanderne ind imellem bare, eller at skifte, uanset det. Midtjylland med mulighed for at komme op med 2 for første gang. Her ser vi lige afleveringsforsøget, VIP-forsøget fra Gitte Andersen. Det er svære ting. Hollandske Nykke Groth. En dansk motorvej til en hollænder. Det er alt for meget plads. Bliver der. Bruger det meste af sit spil på at sætte de øvrige holdkammerater op, men hun kan sagtens bryde igennem og løbe skyde selv. Lige præcis, når muligheden er der, så har hun skuddet. Hun har teknikken til det, men er også god til at gøre de andre gode hele tiden.
2-målsføring nu altså til de forsvarende danske mestre. Her hvor Randers HK bliver fuldtallige igen, ind med Cuadrado. Randerslejren appellerer for skridtkendelse. Gitte Brygger lede fyr ved siden af. 20 minutter resterer afslutninger fra Randers' fløje. Lige nu er det Simone Bøhme og Gitte Åen. Jan Leslie her, som du var inde på, Dalmose, han forsøger at appellere til mentaliteten hos hans spillere. Vil gerne se spillere, der tror på det, uanset hvilket system og hvorfor og hvordan. Ja, det bliver han også nødt til. Det er et hængende, det er et humør for lands Randers hold i øjeblikket. Han er nødt til at få gang i dem. Det er attitude på, når udstrålen de på hjemmebane. Det er en semifinal. Og det her, det er Linnea Torstensson, en svensker, som efter sommerferien skifter til Krim, som arbejder sig igennem her og giver gæsterne deres første føring på 3 mål. 2017. Frohlund her har været nærmest alene. Fuldstændig offensivt set i hvert fald i anden halvleg. Hun har scoret 3 af de 4 mål Randers har lavet. Og nu også tilkæmpet sig et strafkast. 4 minutter siden sidste Randers scoring. Og Sabine Englert med en fremragende redning forlænger mareridtet for hjemmeholdet. Det er ikke det, der skal se på et tidspunkt som det her. Nej, det gør ondt, men vi må også rose redningen. Midtjylland med redningsprocent pt. på 38. Set over kampen. Og så Dalby, der tager revanche. Scorer for 7. gang. Camilla Dalby. Ja, på lang afstand. Skyder langt udefra. Trækker den helt op i den lange. Torstensson angrebsfejl, godt dækket af Simone Bøhme, der får snedet sig ind foran svenskeren. Frohlund, ellers udmærket kryds af veteranen her, men afslutningen lidt for lige på Englert. Torstensson, godt kommet tilbage Frohlund, og mulighed for kontra. Melgaard. Og scoring nummer 2 med Melgaard. Teknisk fejl af FC Midtjylland. Melgaard når ikke helt hjem. Og kontraren og bliver sikkert sat ind. Vigtigt. Anders kommer med i spillet igen. Det er kamp. Gitte Åen, Frohlund forsøger at køre igennem nu Randers med de her kontraangreb. Det skal de også. Midtjyderne kommer godt hjem og stå. Fremragende disciplineret tilbageløb af FC Midtjylland. Det er rigtigt at læse. Det giver Frohlund lidt pause. Bare ved at gå lidt flad over på bakken. Ind med Berit Christensen. Arm på, afslutning fra Wörth. Ikke en, man får tår i øjnene af, mindre man er Randers-fan. Men det får vi den der. Arm.